Ulrik her, og velkommen tilbage til Minecraft. Denne gang her, der har jeg fået mit survival world reset, guys. Og det er ikke fordi, at jeg vil straffe jer, eller fordi, at der er noget vejen. Det er simpelthen fordi, at de har opdaget rigtig meget med survival world. Det er blevet rigtig ødelagt. Survival spawn er heller ikke... Endte op til os. Og det er sådan, det hænger sammen lige nu. Men jeg skal fortælle jer, at hvis I kommer ind på serveren, og I har opdaget, nej, mit hus er væk, ja, fuck den her server, det er en lorteserver, for finger. Så kan I komme ind og spørge mig, hey Ulrik, kan I ikke lige få nogle erstatninger? Så kan jeg give jer noget erstatning for jeres gamle hus. Det er 300 temporary coins, jeg kan give jer, og det er ikke meget, men det er nok til at købe et par stacks af et eller andet shop, men I kan starte op på. Og om ikke andet, så hvis I har mange penge i forvejen, er det jo sikkert rigtig mange penge. Så... Det er 300 temporary coins, I kan få. Det kan kun få én gang, og det kan alderen være få, hvis de har haft noget her i survival, selvfølgelig. Og også hvis ikke, altså alle end hver kan spørge om det her lige efter, bare lige for at få noget til at starte op på, du ved. Og det er også ligesom et tilbud her, det gælder hele efterårsferien, og man kan kun spørge om det én gang. Så hvis I har lyst til det, så kan I gøre det hele efterårsferien, og så vil jeg holde masser af dejlige efterårsferier her på min server. Som I kan se her, er det her mit nye survivalsborg, og du kan lige fucking med for. Det hænder et leg med en ko, og hvis du står nu. Double kill. Så her er vi spawn, og herovre har vi sådan fastlandet. Her, hvor der står survivalsborg nede til alt, der kan I selvfølgelig ikke bygge, men det kan I andre steder. I kan købe jer en båd, og så kan I... Så kan I ellers bare tro på farten. Der er et stort hav, I kan udforske, eller I kan tage herover på det lille fastland og skaffe nogle ressourcer. Man skal jo lige få nogle rivers, ikke? Så... That's what it is, og tak fordi I så med videoen, og så håber jeg, at vi alle sammen ses næste gang. Ciao!